Radisson Blue Hotel Papirfabrikken er et pusterum i hjertet af Silkeborg. Lækre lyse værelser med fokus på design, komfort og raffineret gastronomi fra restaurant Michael D. danner rammen om et godt ophold, hvad enten det er med familie, venner eller kollegaer i forbindelse med møder og konferencer. Afslut dagen i hotellets døgnbemandede bar. Vi har alt under et tag. Velkommen indenfor.